navn er Bo Hansen. Jeg er borgmester i Svendborg Kommune. Svendborg er en by i vækst, både hvad det gælder turisme og for de mennesker, som bor her. Jeg er sikker på, at I fra Japan vil få noget inspiration og nogle gode oplevelser, hvis I kommer på besøg i Svendborg. Jeg, Martin og de andre borgere glæder os til at byde jer hjertelig velkommen. I kan her høre Paul Balslev spille en japansk melodi oppe fra kirketårnet. Jeg er meget interesseret i japansk musik og har været i Japan 3 gange rundt i Japan og spillet både dansk og japansk musik på flere koncerter. Konnichiwa, Martin Fischer desu. ここのライフスタイルに興味はありませんか？デンマークの旅で安心と感動を味わってみませんか？スヴェンボー・ジャパン・ココログループがお手伝いします。私たちはスヴェンボー市と日本をよくしている地元市民と日本人のグループです。それではこちらをご覧ください。日本ではデンマーク体操は、スヴェンボーのオレロップにあるこの体操学校から始まったと言われています。ゲストブックで日本人も書いています。はい、それでここには今まで、多分2000人か数千人のゲストとしては来ています、日本から。はい、jeg hedder Ulrik Kirkely. Jeg er håndboldlandstræner for det japanske kvindelandshold.Til dagligt bor jeg her i Svendborg, men jeg opholder mig rigtig meget i Japan. Som regel er vi her et par gange om året med det japanske kvindelandshold på træningslejre. Pigerne glæder sig altid til at komme tilbage hertil. Svendborg er også en rigtig dejlig by.